Når man er god med 3 drenge, kan man godt blive noget frustreret. Man begynder at kende sine grænser, hvor ens grænser de er. Det er også sjovt med det. For et halvt år siden, jeg anede ikke en skid om, hvordan man gjorde sådan nogle ting. Det var en helt ny måde at tænke på. Nordjysk nyskaber, det er en slags x-faktor for erhvervsliv. Altså, der var også nogle forventninger til. Der var ikke nogen, der bare kom for lige at få et par dages fri fra skole. Det gjorde også, at man gerne ville give lidt mere. Det giver os mulighed til at spøjte nye talenter. Vi havde sådan lidt en fiktiv virksomhed igennem konkurrencen, og Man bliver lidt grebet af ens produkt, hvor langt det kan nå. Kommer vi videre, eller? Nej, jeg tror ikke, vi vinder. Og jo, selvfølgelig vinder vi. Og mange var jo egentlig på helt bare bund der ved den første workshop, så vi var alle ligesom samme sted. hvad var der? 50 mennesker, jeg stod bare. Det klarer jeg ikke, det her. Nu er det nærmest noget, man synes, der er sjovt at fremlægge, fordi man netop har lært at sælge et produkt derfra. De vil få en masse værktøj med sig, hvordan de kan udvikle deres idé. Vores idé, den blev der meget sådan efter, at vi fik rådet, så formede vi den efter det, kan man sige. I skal ikke være bange. Det er spændende. Kom og vis, hvad I kan. Hvad I tænker på. Kom og bevis, at det er kreativitet i jer, som vi kan bruge i fremtiden.